alle sammen, og i dag spiller jeg Farming Simulator Gold Edition. Det er en ny mod, som... Ja, okay, jeg har aldrig spillet før. Lige meget. Ja, det er en mod, så vi skal ikke ind på det der game, det er et mod game. Og selvfølgelig skal vi lave et nyt game. Og det skal være... Vi tager easy. Og selvfølgelig skal det være i Snopcar. Der kan man ikke være i uden Gold Edition. Så ja. Den der bro er faktisk ret ødelagt. Man kan faktisk risikere at falde ned, hvis man kører for tunge ting. Ja, okay. Lige meget. Ja, lige meget. Hello! What the? Off. Skal lige gemme, ellers kommer det der. Boom Beach. Okay, den her. Skal jeg lige koble den til? Ja, okay, vi skal alligevel ikke høste nu. Okay. Nej. Vi skal lige garage op. Altså, jeg gider ikke have dig. Du er for dum. Ja, undmål den. Det er sjovt. Skal vi lige køre herind. Og boom. Sådan. Så ikke weed, ikke barley, ikke canola. Korn. Vi tager korn. Boom, weak. Get out of the way, get out of the way. Det er bare en eller anden måde mere for hjernen. Okay, hvor er det bedst? Hvor filen er det egentlig et bedst henne? Bageri tror... lidt håber. Okay, lige meget. 936... Granulevator, det er en god pris. 1009. Ja, okay. Ej. Nå, Granulevator. Det er den der helt dernede, er det ikke? Jo. Nå. Vi må derned. Men nu skal vi jo derned. Så, ja, så kører vi. Okay. Så ja. Og fik jeg sagt, at jeg hedder Daniel. Og det er en ny let's play, eller bare en ny episode. Altså, ny sæson. Regner med det her, det er sæson 1. Og ja. Så der bliver nok sæsoner, indtil jeg ikke sådan videre mere. Jeg tror, at altså jeg optager normalt, altså sådan når jeg har tid. Men
Jeg lægger mest op sådan om lørdag og søndag. Regner jeg med. Jeg ser det der ud. Jeg skal lige styre. Sådan der. Det var bedre. Ja. Måske er optageprogrammet lidt dårligt, sådan det vil hakke, men alle skal jo starte med et eller andet. Som de siger i Eurotruck. Men det er faktisk rigtigt. Ja. Og jeg vil lige her. Jeg regner med at blive sådan så urealistisk som muligt. Ja. Eller så realistisk som muligt. Det er ikke så urealistisk. Det var forkert. Jeg har læst alle mulige sådan nogle regler. At hvis man skal køre så realistisk som muligt, så må man ikke køre over 80 på vejene. Ja, okay. Det gør jeg heller ikke. Og man må ikke køre over 15 på i rundkørslerne. Og man må, og så skal man selvfølgelig også blinke i svingene. Faktisk også i rundkørslerne, det gjorde jeg så ikke lige der. Og så skal man også, hvad noget det hedder, køre maksimum 20 på gårdene og på markvejene. Det overholder jeg så ikke. Altså fordi det er lige, der kommer ind lige om lidt. Kan vise jer det. Men jeg kan overhovedet ikke rigtig noget. Ja, det gør faktisk. Der! Sådan nogle veje der. De der veje. Og selvfølgelig kører i den rigtige side. Ja. Det blæser meget udenfor. Og selvfølgelig altid køre inden i førerhuset, ikke køre herude. Altså, hvis man skal køre så realistisk som muligt. Ja. Hvad skal du? Nej. Du skulle... Ja, der. Og hvad glemte jeg? Nå, det må. Det kan ikke alligevel. Så jeg ved ikke helt, om jeg gider at fylde den med. Ej, det kan jeg simpelthen ikke huske. Hvorfor her? Faktisk sjovt ved den her vogn. Ved I hvad der er sjovt? Altså nu kører jeg bare lige herude. Man kan tippe til venstre. Og hvis man holder den der gør bogstaverne store, og så trykker Q, så bliver det til højre. Og hvis man så gør det en gang til, så bliver det til bagud. Selvfølgelig. Det kan man selvfølgelig. Og hvis man gør det en gang mere, så bliver det den der lille bitte en. Det tager bare en evighed. Så jeg gør det selvfølgelig. Sådan her. Sådan der.
Ja. Så og mine videoer bliver maksimum et kvarter lange. Eller det bliver faktisk bare et kvarter lange. Det går lige lidt galt for mig der. Så. Det kan godt være, at jeg ikke når særlig meget, men for mig er et kvarter bare. For jeg kan godt være sådan. Altså, det tager et stykke tid. Men ja, jeg optager, at det bliver et kvarter langt. Måske et kvarter og et sekund. Men det er mit optagerprogram, der ikke er særlig godt. Jeg må ikke få det lidt der bedre. Men som jeg sagde, alle skal jo starte med helt andet. Ja, jeg kender bare sådan nogle YouTubere, de siger bare. Altså de siger. Og så de taler slet ikke. Det siger jeg. Der er ikke engang en mikrofon. Og jeg har heller ikke en mikrofon. Det er bare min computer. Så bliver stemmen ikke så rigtig. Den lyder lidt anderledes. End den gør i virkeligheden. I hvert fald den gør for mig. Det gør den jo alt. Så ja. Er det klar til vi skal lige parkere. Vi skal ligesom lige holde lidt her, men jeg skal lige holde her. Yes. What the? What's that? What? Ja. Bum. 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 Sådan der, nu holder vi lige her, ikke også? Ej, det går ikke så godt nok. Vi kører videre. Bumler. Det er en lidt meget. Nå, vi skal også kunne ned på 15. Eller vi skal også kunne køre 15 lige nu. Og jeg ved ikke, hvor jeg har sat facecam. Nå jo, det sidder jo der. Det er rigtigt. Det der. Måske. Der. Jeg skal snart til at afslutte. Håber jeg kan nå igen. Jeg ved, det er ikke særlig meget jeg når, men alright. Ja, jeg når ikke særlig meget, det må jeg alle sammen leve med, men ja. Sådan der. Altså alle mine videoer, de kommer kun til at være lagt op lørdag og søndag. Det er aldrig fredag, det er aldrig mandag. Eller i sommerferien og vinterferien og alle de der ferier. Det er kun i ferier. Det er kun når jeg har fri, jeg har tid til at lægge noget op. Ellers er jeg bare så har jeg ikke tid til noget. Det er lidt træls. Nå, tak fordi I har set med alle sammen, og jeg håber I gider at sende mig et like, selvom videoen ikke er klar.